Okay, så jeg lægger nogle atomer til her, og det er sådan nogle kulstof 14 isotopkerner, der henfalder mod nitrogen 14 isotopkerner. Og de er lidt spredt rundt omkring, og det er fordi, at de forskellige kerner har forskellige halveringstider, da de henfalder på forskellige tidspunkter. Det er ikke til at sige, hvornår. Så der bliver taget en gennemsnitshalveringstid på alle de kerner, der er omkring 6.000 år her. Samme kan vi gøre for uran, som står for, at man kan sige, at det er beta-minus henfald, hvor der bliver udgivet en antineutrino og en elektron. Og her så henfalder uran isotopet til bi-isotopet, som har en meget højere halveringstid på op i milliarder af år. Her har de sådan en gennemsnitshalveringstid på omkring 4,5 milliarder år. Og uran henfalder så mod bly ved alfa-henfald, hvilket vil sige, der bliver udgivet en alfa-partikel, hvilket er det samme som en heliumkerne. Og så hastigheder her. Der kan vi så se, at mængden af kulstof 14 falder med samme mængde, som nitrogenkernerne stiger med. Så det vil sige, at de er omvendt proportionalt. Det samme kan så ses for uran mod bly. Sådan. Det samme relation kan ses her. Og her kan vi så se procentdelen af grundstoffet, der er tilbage, hvor det så med forskellige hastigheder falder. Og her vil vi så måle nogle forskellige genstande. Vi starter med at plante et træ, som nu vokser og bliver så gammel. Nu er det så dødt, og så bruger man den her sonde til at aflæse, hvor gammel den er, ved at bruge, kulstof dating, ja. Så der kan man så se halveringstiden og procentdelen af kulstof 14 tilbage, som så falder med tiden. Og så kan vi så måle, og så strålingsintensiteten bliver så mindre, da, genstanden her, der absorberer strålingen. Så har vi et sten. Her, der findes uran i forskellige stenarter, som for eksempel vulkanisk sten. Så en her. Og ja, der går det lidt langsomt til at starte med. Og så lige pludselig går det rigtig hurtigt. Og så kan man se, at procentdelen af uran falder. Og så sker der nogle henfald i kernerne.